Velkommen til Hej Cars. Vi er tilbage i studiet, og det der er sket, det er, at vi simpelthen har gode nyheder. Vi får lov at hente den kære Marco Polo. Det har været sindssygt hen over sommeren, der det blev Danmarks mest omtalte autocamper, Marco Poloen. Altså med længder, de kan bare komme an de andre, vil sige. Og alle op til 25 år, de har sagt, sikke en vild historie med autocamperen, fedt den er kommet hjem. Ja. Og hvorfor har de det? Fordi det er de unge mennesker, ikke? Ja, de ser ikke hele videoen. De swiper bare. Ja, fuldstændig. Ja. Men alle over 25 år har sagt, shit, hvor sindssygt med autocamperen. Ja. Hvornår skal I hen hjem igen? Ja, lige præcis. Det er meget sjovt. Og så sker der det her, at vi får noget information, som ligesom indikerer, at nu tør vi tale til det en gang til. Vi siger, vi skal til Serbien. Igen. Fand med jer. Vi har heldigvis kørt i V-klasse, så vi tager alt vores grej nu over den. Altså, fed at køre M5'er ned, ikke? 21 km. Nej, tak. Jamen, så lad os bare få flyttet og pakket og komme. Ja, ikke også? Afsted, sydover. Fandme så. Det var velkommen til Tyskland, og det bliver, altså man kan sige, at det bliver hardcore, det her. Det er realistisk set, så er det jo en 45 timers tur. Bilen blev stjålet i 2,5 måneder. Og vi har været nede, det ved I selvfølgelig nok mange af jer, og ellers kan I lige se afsnit 1, for ellers bliver det måske mærkeligt, det er bare sådan afsnit 2. Og der er dinget lige der. Men det korte og lange, det er, at tilbagemeldingen lige nu er, at vi har fået at vide. Ja, det er det, der er skørt. Vi har faktisk ikke engang sådan fået at vide direkte. Der er ikke røget noget i min e-boks eller noget som helst. Men det er særligt for helvede. Ja, men vi har fået at vide af Burhan og hans makker og ting og sager, der har været nede og snakke med politiet dernede. Og nu siger de, den er klar til afhandling. Jeg har også fået det bekræftet af min kære advokat, som taler serbisk. Så nu tror vi på det. Altså, jeg postede omkring det. Det var jo sidste gang. Jeg vil sige, jeg er lidt mere ro i maven nu, men alligevel ikke helt. Nej, men det er lige præcis det, der er en sygt mærkelig følelse, ikke? Altså, du ved, sidste gang, jeg kan huske, det var lufthavnen i episode 1, ikke? Altså, ja. Hvor det, hey, man, det kører, du ved, vi blev hen i Safira og lander ned i Beograd Lufthavn, alt det fedt. Den her gang, der valgte vi, vi har valgt en skid. Vi er nødt til at køre ned. Flyene passer ikke særlig godt. Passer lort. Det har fyldt meget oven i hovedet på mig, og det ved jeg, det har jeg på dig også. Så derfor har vi også, lige snart vi fik meldingen, vi overvejede jo helt seriøst at skrotte et par dage på Smukfest. Ja. For at gøre det. Jamen der skrev du faktisk noget, hvor, og det synes faktisk er en god nok pointe, det er, at du siger, jamen prøv, de skal ikke, banditterne skal ikke bestemme over alt i vores liv. Nej. Og det er bare planlagt, at vi skal på Smukfest, og selvfølgelig skal vi det så. Ja, 100. Vi aner ikke, hvad det er, vi skal ned til. Vi har set bilen udefra, hvor sidste gang konstaterer vi jo, den ser fin ud, den er beskidt og ting og sager, men ellers, det er ikke så fint, den har ramt noget, eller... Nej, og der er 15 meter hen til den, ikke? Altså, ja, så vi kan også se, at den er nok ikke sådan, den er ikke været på låt. Altså, det kan vi, den er ikke været rullet på taget, men det kan vi godt se. Men omvendt kan man, altså man ved jo heller ikke, altså så åbner man, har man så afmonteret bagsæderne? Eller har man, har man fjernet midterkonsollen? Burhan, er det ikke rigtigt nok, at du har hørt, at den skulle være hugget op til reservedel, hvor du snakker om? Ja, reservedel. Så helt ærligt, så ved vi ikke, hvad de har nået at gøre ved den. Vi ved ikke, om køkken, vi tror, du er den. Sidder nu af den. Vi aner det ikke. Nej. Lad os nu se. Ja, det må jeg ikke sige, man. Altså, nej, men ja. Jeg har det på samme måde. Ja, ikke? Jo. Jeg vil sige, sidste gang, da vi var nede, jeg kan huske, at jeg sådan lige snakkede bare en lille smule om, hvor meget ro i maven, og meget I har. Og hvor meget bagvendt kasket og cowboyhat. Thumbs up, jeg vil give mig selv, når det var mig, der sad og kørte i den. Du har den allerede bagvendt på, hvis jeg. Men jeg synes stadigvæk... Så sikker jeg. Ja, men det er altså også... Jeg er mere sikker den her gang end sidste gang. Man kan jo køre dem hen på Hangkast.dk til 199 kroner. Shit bare. Okay, kun 199 kroner? Ja. Det er alt for billigt for dig, ikke? Jeg fatter ikke, jeg ikke har 30 det. Nej. Det har du hurtigt for. Ja. Jeg har glemt underbukser. Men det er jo ikke noget problem. Hun har glemt sit tøj i bilen, så jeg tænker, at bare kan låne noget for hendes taske. Alle mine ting er væk. Min sæt, der er forsikring til bilen. Det bliver også fedt, at skal aflevere hendes tøj igen. Okay. Så laver vi æder fuck med lige et vedmål her. Hvis der ligger en taske med tøj i, så tager du det på. Altså det underste. Er det en aftale? Ja. Sådan der, mand. Okay, hvis tøj ligger der i, så får jeg substans. Ja.
først? Jeg fik lige en lille lur. Hvad? Jeg fik bare lige en lille lur. Jeg kører lige en gang feber. Jeg er fed nok. Er det sådan nervøs? Nervositetsfeber? Jeg tror bare, det er fordi jeg er gammel og syg og træt. Jeg skal bare aflive mig. Burhan, du kan lige give en opdatering her. Du kan lige fortælle os, hvor langt vi er. Jamen, vi er for lige forbi til Leipzig. Og hjernen lige snorker. Og jeg vil være træt. Jeg har været op siden klokken 5. Jeg prøver at holde dig vågen. Prøv at holde os vågen. Er du ret på, det virker ikke? Hold kæft, hvad er det han? Han ligger sgu lige der. Hver gang en kæmpe skud ud til for at have stjålet Renés Marco Polo. Hold kæft, jeg synes, det er fedt, at ligge ham og sove. Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle lave. Du ligger da godt der, lignende. Og klokken er... Hold kæft, vi starter ild om natten. Vi skal afsted. Jeg er så snart kører, tror jeg. Hvorfor har jeg set Marot i stedet for den der tøse kører? Der er lys på motorvejen her om natten. Det er ret fint. Klokken den er 10:02. Niels B. han får en skraver. Burhan han kører, hvor jeg tror Burhan han kører hele vejen. Det er iskøjt. Gud, hvor er der bare langt. Altså over 2.000 km, når du godt ved, at du skal ikke ned og holde fedt. Du skal ikke ned og lave noget fedt. Du skal prøve at se, om du kan få udlevet en bil. Og så skal du bare vende, og så skal du bare gøre det samme igen. Jeg kan bare huske, at jeg sad virkelig mange gange og tænkte over, hvor uretfærdigt jeg synes det var. Der lå det om på bagsædet af en V-klasse, med bare sådan en V-klasse, en skøn bil at køre dernede i. Men den er ikke 2 meter bred indvendigt, kan jeg godt lige så sige. Ej. Og der sad jeg bare og tænkte, shit, hvor jeg bare synes, det er uretfærdigt. Altså sådan helt sindssygt ind til benet uretfærdigt. Ja, fuldstændig. Man føler sig bare røvrendt. Ja. Altså kæmpe røvrendt af alle. Ja, altså. Fuldstændig. Ja. Men turen gik jo sindssygt godt. Det vil sige, at jeg ankom til den serbiske grænse. Der er den ene grænseovergang, fordi der vil være 18 timers ventetid på at komme ind i Serbien. Ja, det har vi glædet os sindssygt meget til. Det lød virkelig fedt. Ja, helt vildt. Ja, der ville være et festival, lokum, du ligesom kunne dele med de andre 5.000 mennesker, der gerne ville ind i Serbien. Men så var der en grænseovergang, hvor vi kom ind til. Men jeg må sige, det kørte godt nok på en måde, hvor altså, man blev målet vejet. Må ja, man det sige. Så også, at man bliver altså, man tjekket hovedet og røv, ikke? Altså. Og fuldstændig. Det skal godt nok have styr på, hvem der kommer ind i kiosken der. Ja. Ja. Hvor er det så, der kunne tage tirsdag? Men jeg må så springe væk, så jeg ikke er med ud. Hvad er det? Det er færdig, kan du sige. Hvorfor har du ikke det? Hvorfor har du ikke det? Fordi det er overhovedet. Nå. Hvad er det, han vil gå? Det er jo bra. Det er greit. Yes. Kør. Lad det bare som om, du sidder og spiller på din telefon. Jamen, det er det, vi er ved at blive kontrolleret. Tollerne. Vi har først så skulle du igennem det ungarske politi, så skulle du igennem det serbiske paskontrol, så står du på, at vi Jamen, han spørger, om jeg har noget at melde, og så siger han, hvad er den, du har bagved? Siger, det er en køler. Jamen, hvad skal i Serbien? Hvorfor har du tre danskere med i Serbien? Så siger han, jamen, det er fordi, der er blevet stjålet en bil i Danmark, i Marco Polo, og den skal vi ned og hente. Nå, det er hans bil. Ja, han har hørt om sagen. Ja. Ja, sygt. Seriøst? Er det rigtigt? What the fuck? De kender til sagen. Ja. Det er ham, der har lukket dem ind. Det er ham, der har gjort det, mand. Jeg forstår slet ikke, hvordan de er kommet ind med bilen, egentlig. Jeg skal være helt ærlig. Altså det der med, vi skulle vise alle papirer, og en af hver forsikringspapirer, og registreringspapirer, og så videre, så videre, så videre. Pas og ting og sager. Så det er jo, jeg tænker helt sikkert, at der er nogen i grænsekontrollen, som har været kigget lidt igennem fingrene med noget, men hvad ved jeg, det ved man ikke. Nu er jeg bare spændt på at komme ind til bilen, og mega spændt på, om vi får den med. Endnu lige så spændt på, om vi får den med over grænsen den anden vej. Status er, at vi er landet nu nede i jeres residence i Beograd. Kan du egentlig finde ud af, om du er syg, eller om det er bare fordi, det er for spændende? Jamen det ved jeg ikke. Altså som jeg lige sagde nu, jeg kan slet ikke sådan... Du har fået Pernille hele vejen ned. Ja, det har jeg bare. Jeg kan slet ikke sætte lige bilen. Jeg tror uden pæs, jeg sætter mig ned og tuder, hvis ikke det lykkes. Altså seriøst. Ja, ja. Fordi så ved jeg ikke, hvad jeg skal gøre. Det skal fucking lykkes. Ja. Og jeg vil også sige, jeg tror også på det. Men! We got to Serbia. Ja, det er bare Serbien. Okay, nu antager vi så, at det lykkes, fordi vi ikke hører det andet. Men vi er slet ikke færdige nu. Vi skal pisset ud af Serbien også. Ja.
Og der går min frygt lidt. Altså alle, normalt kender til den her bil, han er. Det vil jeg... Altså alle inden for det offentlige, og så kan man sige, at nu er ikke fordi vi skal væk paranoia nu. Det gør alle banditterne også. Ja. Og det er jeg faktisk bange for, hvis jeg skal være ærlig sige lige nu. Ja. Fordi nu får vi bilen derfra. Og skal køre for igennem Gotska. Vi skal faktisk køre forbi den her synshal. Vi skal trukke plads der i dag. Ja, der er igen for. Og heldigvis, mand. Vi gider ikke vente mere nu. 2,5 måneder. Vi er godt kommet ned politistationen, vi er før, og... Men altså, bilen holder, den er vendt om, og det tager vi et positivt tegn. Det, der skete lige nu, det er, at Bådens far, han har taget fat i Ivan fra BU og politi, som der kontaktede dem derinde, så der skulle gerne komme en betjent ud nu her. Jeg vil fortælle det der med, at I har fået vist strengt, at de ikke vil have nogen mikrofoner med. Vi har fået... Ja, bare godt stået. Det fortæller Niels. Kan vi snige os lidt til længere ned imod, eller er det for risky? Det gjorde Tim skulle også sidst, når han stod skulle også her. 2 måneder og 10 dage siden, vi var her sidst. Og det har bare været den vildeste rutsjetur, det her, og det er det også lige nu. René er derinde sammen med Burhan, Burhans far og Burhans fætter. Vi hørte jo lige før, fra Burhans far, han har fra sin politikammerat fået at vide, at der blev anholdt en stribe mennesker i forbindelse med det her. Også inde ved politiet. Fordi det har vi ligesom set i dag. Bare for bilen ind her. Vi kommer jo, ærligt og redeligt, ind, jo ikke stjålet bil med alle papirer i orden osv. Vi bliver taget ind til kontrol af det hele. Og så forstår jeg, så det er bare svært for os at forstå det her. Og det har det så også været for politiet. Der var rigtig, rigtig mange idéer til, hvordan det var, vi kunne få den her bil. Han helt foreslog, hvorfor fanden vi ikke bare kunne ned hente det pis. Fik lavet en ekstra nøgle til den, og fik den hente det, ligesom Renis. Og det vi jo godt vidste, det var, at der var en vagt, som der kunne se i det der blå hus lige der. Og jeg tænkte, han er der overhovedet ikke. Men jeg har lige set ham. Han går dernede med sin fucking maskinpistol. Han går bare derved og træder frem og tilbage med de der beslaglagte biler. Holy shit, det havde været en dårlig idé. Nu er det gået en halv time, og vi har ikke set René eller Burhan, og jeg ved også godt, at jeg er utålmodig, men jeg synes bare, at er dem? Sådan. Jeg kigger lidt. Jeg hørte lige en dør. Nej. Så er der gået en time, og vi ved ikke en skid. Nu ser jeg sådan lidt for rolig, men jeg ved ikke, det er bare mig. Hvad fanden skal tage en time? Ja, René er lige kommet ud sammen med Burhan. Vi tager det med et godt tegn. Det var ikke den der... Jeg så den der på hans skulder. Men vi må ikke filme den. Jeg aner ikke, hvad der foregår lige nu. Ej, den starter. Kommer den nu? Den kommer fem ud nu. Vi skal op på restauranten! Lad os komme væk herfra! Ja, vi skal væk herfra. Ja, op på restauranten! Få den der væk, nu. Op på restauranten! Det var fedt, mand! Kæft hvor fedt! Hold. Kæft! Vi skal ind og sidde ved et bord. Nej. Vi skal ud den fucking bag der. Jeg skal se, om du har substans. Åh ja. Jeg mangler underbukser på den. Jeg kan da finde en par G-streng, hvis der er. Fedt. Der er ingenting. Det vil sige, så har jeg stadigvæk en restaurant. Det har du i hvert fald, og jeg skal ikke i dag munderbukser på. Ja, sådan ser fedt. Hey, jeg har noget her. Burhan. Det er kyrilliske bogstaver. Men jeg har noget fra den 31. 5. Klokken. 14.35. Yes. Bum! Det er smoking gun var lige der. Hvad er det? De har betalt vejafgiften. Men! De er forbipasseret grænsen.
Den 31. 5. Det ved vi nu. 12.05. Nå, no, hey, what? Det sagde han... What? Det sagde betjenten. Oh. Men hun melder den i stjålet klokken. Ja, klokken 19.30. Klokken 19.30. Ja. Der siger hun, at det der, jeg mødes med hende med det samme, ja, Ulmose Ford. Der er, den så kørt over grænsen klokken 12. Fucking gigantiske løgner, mand. Ja, og ved du hvad? Det sjove er... de, så kan du huske, at vi snakker om det der med, om man bliver registreret ved grænsen. Ja. Det gør man jo. Med sit pas jo. Ja. Men det vil sige, de to, der har kørt ind i den her... De er også registreret? Ja. Nej! Jo. Og det er også sendt til Interpol og det hele. Den der følelse, vi havde med, om det er noget mafia og så videre... Det skal vi ikke være bange for. De er jo 93 og 94. Det er bare nogle knejder. Det sagde han også til os der, fordi Burhan siger til den første betjent, ham vi talte med første gang, vi var her. Ja. Han var så sød, så Burhan siger til ham, hvordan er vi måske en lille smule nervøs for, når vi kører fra, sådan sådan bare, rør, det skal overhovedet ikke være. Nej. Så er vi slet ikke. Nej. Det. Videre. Bare afsted. Ja. Det lykkes. Det fucking lykkes, mand. Du klarer det, Burhan. Det er fucking din fortjeneste, det, ja, det er, og det er det. Ja, det er 100%. Men René, hvad sker der egentlig? Jamen, vi sidder faktisk, vi starter med at have en god dialog med ham her. Han er sgu vældig sød, ham med betjenten her. Og han sidder jo bare, uden pis, han sidder med sådan stak dokumenter. Og jeg har jo hele tiden været sådan, og det har jeg også udtalt før, min skepsis omkring, hvad de render roder med, ikke? Der er så mange dokumenter og fotomateriale. Og det er på den sag? Altså, det er Marco Polo-sagen, det der? Ja, vi fik jo at vide tidligere, at der blev ringet fra serbisk politi ned til den her kære synshal. Ja. Og derefter forsvinder bilen. Ja. Det fortæller han også, at det er i hvert fald ikke en officiel ordre. Prøv lige for at forklare det lidt. Det vil sige, at der er nogen fra politiet, der har ringet ned til synshallen. Altså en insider i politiet? Ja, det er det, han siger. Og det skal de selvfølgelig have fundet ud af, hvem det er. Derudover så har de jo tonsvis af dokumenter op for grænsen, som vi også talte om, altså hvor man bliver registreret, når man kommer ind. Og der bliver man jo registreret i hovedrøv, ikke? Mm-hmm. Og det, der så er det mest sindssygt der, så tager han et papir frem, ikke? Så skubber han lige brillen op, så sidder han lige sådan lidt. Kender du en... Nej, men det er en dansker, og det er en serber. Ja. Ja. De er samme som dig. Sådan en træ. Ja. Altså, hvor er det der, så skal det. Jeg spørger, om jeg har fået et billede af den, så giver det til politiet i Danmark. Så jeg kan give det til politiet, så du giver det personligt til politiet i Danmark. Om det er okay. Så jeg prøver at gøre det. Ja, bare sig mig. Det er bare, når du har fået den. En bil, når du skal starte bilen med. Det er den der. Hvor er det? Du skal underskrive. Du kan bare lige tage et billede af den, siger du. Man er vant til, som dansk politi også sagde til dig, da vi fandt ud af, den er i Serbien, så bare glemte, den kommer aldrig hjem. Ja. Så det er jo det, de er gået med. De har aldrig tænkt, at... De er selvfølgelig sweepet på den her bil, for eksempel, der var... GPS-overvågning i, ja, den. Og det var der jo ikke, det de kørte den. Nej. Det blev først aktiveret på bagkant. Ja. Så det, de har jo selvfølgelig ikke tænkt... Noget så for os har det faktisk en fordel, tror jeg, at ja. Smides, altså, at appen ikke har virket for start. Ja, for ellers så var det første, de ville jagte, det var den fanden, de får det koblet fra. Ja, jeg tror, du har det. Og da vi så kommer hjem, ligger der så i min kære postkasse et billede fra de ungarske myndigheder, der simpelthen har taget et fint billede af bilen, der suser lige så fint afsted, men den mangler også at betale, der skal man købe sådan en speciel markat. Ja, til den miniette, eller hvad fanden det hedder. Til sådan en, ja. Ligesom når man kører i Østrig og ja. Alle mulige andre steder. Det har de sgu ikke gjort. Det har de bare ikke gjort. Det kan allerede betale sig ud. Bøden kommer ikke til dem, så nej. Det har jeg sgu ikke gjort til mig. Men, der er ikke nogen billede af dem, eller hvad? Nej, det er der ikke. Vi ved jo hyggeligt meget, og det kan vi kan ikke se udlevere folk på den måde. Men vi ved utrolig meget om den her person, der i hvert fald har kørt bilen ind i Serbien. Ja. For eksempel arbejder han i Lyngby. Hmm? Han er sgu studeret til biløkonom. Fedt. Specielt i salg. Salg til Serbien. Altså, jeg kan ikke forstå, at politiet ikke bare sidder og snakker med mig og siger, men det er sjovt, at I kørte i den her bil, der er meldt stjål, sådan, der kører I ind i Serbien. Det har vi faktisk bevis på fra grænsen der. Ja. Det kan jeg ikke forstå, at man ikke bare gør. Altså, det fatter ikke en skid af. Fordi ej, så går der jo en måned igen, så har de brugt de penge, og så gør de det bare igen. Det er fuldstændig konsekvensløst. Og så går det måske ud over nogen, der ikke får den igen. Men altså, jeg formoder, du bliver ved. Altså, så det er jo det, vi gør. Altså, ja, vi holder. Og, ja, det er altså, ja, ja. Jeg holder bare håndtag. Altså. Ja, ja. Og jeg ved godt, at indtil videre, jeg kigger lige med oversigt, den står, nu står den jo 69-1. Altså, jeg sendte 69 mails til politiet, de svarede én gang, hvor de skriver, vi afventer Interpol. Ja. Og i morgen så står den så, du ved, 70-1, og så dagen efter står den så 71-1, for jeg sender bare en mail hver dag. Ja. Hvad er status på Gomor? Jeg siger, der er mange, der tagger dem. Ja, det er for lidt kærlighed der, hvis man kan kalde det. Ja. Jamen, status er jo den, at...
Jeg havde lidt dialog med en mens jeg var på ferie, sådan midt juli. Ja. Hvor at der endnu en gang, altså jeg opfordrer til, at man ligesom, at man ligesom måske skulle gå mere ind i sagen. Og så har skrev jeg til dem, at om det kunne måske være, at de kunne bruge deres egen. Altså hvis de har jo selv, de har samarbejdet med Tryk. Det kunne jo godt ske, at man måske havde interesse i at få dem til at hjælpe. Ja, men det havde de ikke nogen interesse i. Nej, altså ikke kørt med for dem. Så lige for at opsummere, så vil jeg sige, vi ved, hvem det er, der har taget bilen. Vi ved, at GoMore ikke kommer til at gå mere. Vi ved, at det eget forsikringsselskab ikke kommer til at gå mere. Mm. Og politiet kommer formentlig til at gøre noget, men vi aner ikke, hvornår. Mm. Det er der, vi er. En af de ting, der sådan faktisk har imponeret mig mest i hele den her smør, altså det var for, og jeg har, ved godt, der kan man komme til at æde sine ord, og det gør jeg med glæde. Når jeg tager fejl, så skal jeg nok sige, at det var, jeg tog fejl. Jeg ved ikke, hvor mange gange jeg har sagt til dig, den står bare dernede og kukkelurer. De gør ikke en skid ved den. De, så, ja, de, som om de skal tage fingeraftryk, og som om de skal den der. Det må sige, det bliver æder på det, man bragt til skam, ikke? Så skud ud til Serbisk politi, altså de har sgu gjort den. Men de har rent faktisk gjort en helvedes masse. Ja, det er sgu sejt. Jeg tror, nu skal vi også huske på det positive. Altså, bilen er, ja, fuck bilen ja. Er hjemme. Ja. Den er i sikkerhed. Ja. Der skal vi sige en kæmpe stor tak til hele vores community. Ja, er du sindssygt, mand. Alle har været sindssygt derude, og så er der hele altså, Prikadin-familien. Altså, ja, ja. Alt omkring Burhan. Ja. Det er fuldstændig vanvittigt. Ja, det var så vanvittigt. Og det noget af det, der er mest vanvittigt, er en ting, at de er bare så smidt, hvad de har i hænderne, og de er så hjælpsomme osv. Altså, kæmpe chefer. Men en anden ting, der også er vanvittigt, det er nogle af jer derude. Altså, Burhan fortæller jo også, at der kommer folk ned og kommer folk fra goddamn Sjælland til Sydhorsens for at få lavet deres biler hos Burhan, fordi de så siger, vi så dig i Harangas-videoen, og du er bare en makker. Og det må bare sige, at man støtter op på den der måde. Hands down. Jeg bliver fandme rørt. Altså, det er virkelig sejt. Ja, det er fandme virkelig sejt. Ja, og selvfølgelig skal vi også huske og give en stor tak til alle vores samarbejdspartnere, alle jer, der går ind på harangkast.dk og køber merchandise og AirTox-sko, og dermed selvfølgelig også AirTox, panserglas og OK benzin, og alle dem her, der gør det her muligt, for der står en holder vores kamera lige nu. Ja, lige præcis. Flybilletter dernede var heller ikke gratis. Det er heller ikke gratis at køre ned i nogen biler eller noget som helst. Og det synes jeg virkelig bare, altså, shit, de stjal sådan en forkerte bil der. Ja. Chef. Tak for turen. Selv tak. Der må godt gå lidt tid, før vi skal tage sådan ind igen. Ja, tak fordi I så med. Altid en fornøjelse. Moin. Moin. René, han er i krise, så han løber lige. Får lige lidt blodomløb her, så han er lige klar til en time mere, tror jeg.